når man er så glad ved at spille badminton, som jeg er, kan man sidde en tirsdag eftermiddag på sit arbejde og sige, yes, jeg skal til badminton i aften. Mit navn er Poul Gore Lauritsen. Jeg er 65 år og har spillet badminton i 52 år. Og jeg elsker at spille badminton, og jeg stopper ikke med det, før jeg ikke kan. I dag spiller jeg badminton 2 gange om ugen, og har spillet 3 gange om ugen indtil for nylig. Men sådan på grund af diverse småskavanker bliver man nok nødt til at drosle ned. For som min kone sagde til mig for nylig, Poul, du har fået en overbelastningsskade. Jamen, jeg har da ikke, hvorfor skulle jeg da blive overbelastet? Jeg har spillet 3 gange om ugen i så mange år, så er det jo ikke en overbelastning. Nej, du glemmer lige, at du ikke er 20 længere. Det må være lysten til at spille. Lysten til badminton. Det er jo til at sige, hvor den kommer fra, men den er der. Og den er ikke til at få til at forsvinde. Så kan du lade være med at kigge på bolden længere. Du kigger bare på netkanten. Jeg har fået et netværk igennem badminton, som er så stort. Selv igennem hele mit arbejdsliv har jeg overhovedet aldrig været i nærheden af at få et netværk på størrelse med det. Vores netværk kom rigtig til sin ret, da vi havde en søn, som efter at han var slut på handelsskolen, skulle ud og have et arbejde. Alle i Holstebro i hvert fald, de søgte de samme steder. Der gjorde vi så det, at jeg siger til min søn, når vores netværk, hvad med det? Og efter en uge, der var der 2 muligheder for arbejde. Jeg har haft rigtig mange forskellige virker i klubben. Vi var 10 mennesker, der sad i ungdomsspiludvalget i Holstebro, da der var flest børn, der spillede. Jeg tror ikke, der er en eneste af de mennesker fra dengang, der vil undvære det. Fordi når jeg møder de mennesker i dag, så er det helt klart, at noget af de emner, der altid dukker op, når vi snakker, så er det altid fra dengang, vores børn spiller badminton. Der er selvfølgelig klubber, der ikke har det, men og det kan man selvfølgelig også godt leve uden. Men klubarbejdet, det vil jeg sige, det er helt fantastisk. Man får så meget tilbage. Ulemperne er så meget overskygget af glæderne, at det kan slet ikke vurderes. Jeg vil gøre det samme igen, hvis jeg skulle leve livet en gang mere. Sådan med rundt tal 130-140 kroner. Jeg havde en sjov episode her for nylig, hvor en af de gamle piger, som i dag er omkring 35-40 år, hun ringede til mig og siger, om der var mulighed for at spille badminton i Holstebro Badmintonklub imellem jul og nytår. Og det elsker jeg. Det er fantastisk. Så føler man også, at noget af det, man har gjort, det har virket. Den har været med i nogen alder. Jeg har ingen intention om at stoppe på noget andet tidspunkt også. Slet ikke. Og min far spillede til han var 85, så jeg håber, at vores lov er i går. Der er 20 år til, at han er 85.